Perform, som jeg går på, det er en linje med teater, altså drama og dans og sang. Altså, det er en meget god linje, hvis man gerne vil ind på musical eller teater. Eller der er faktisk folk med lidt forskellige sådan, drømme og ting, de gerne vil. Jeg kunne ikke se mig bare gå den lige vej, du ved, sådan skole, gymnasie, universitet og sådan. Den type er jeg bare ikke. Jeg har brug for at bevæge mig og fortolke nogle ting og give et budskab videre og sådan. AFUG er et sted med varme og kærlighed og kreativitet. Et sted for unge mennesker, der har brug for at finde ud af, hvem de er og hvad de vil. Ja, du kan være, hvem du er, når du går her. Det er sådan et farverigt sted sådan i den grå hverdag, tror jeg. Altså, det er sådan, vi har forskellige skemaer til de forskellige uger. Man går et halvt år ad gangen. Og så kan det enten være, at man starter med drama fra 9 til 12. Så har man en times frokostpause. Og så fra 1 til halv 4, der kan det være, at vi for eksempel har dans. Vi har to danselærere. Den ene er sådan meget med mind and body og sådan meget med awareness. Og, sådan. Og den anden er sådan mere koreograf. Altså sådan. Så vi får lidt af det hele. Altså, AFUG kan give en sådan et indblik på, ikke bare sådan, hvad man kan, men også hvem man er som person. Den udvikler både ens sådan kundskaber og ens personlighed, vil jeg sige, i forhold til andre skoler. Jeg synes, sådan på det personlige plan har jeg udviklet mig rigtig meget af at gå her. Her så lærer man ligesom forskellige mennesker at kende, og hende der, hun er sådan der, og ham der, han er sådan. Og ligesom for respekt og for andre og for hinandens historier og baggrund. Så det er ret fedt, at man lærer hinanden at kende sådan lidt, så man ikke kun er sammen med de samme mennesker hele tiden. Ja, det er ligesom, vi bruger nogle af de ting, vi har lavet igennem hele forløbet. Og så bruger vi alle de redskaber ligesom til sidst. Og så får vi en instruktør udefra, og det kan være hvem som helst. Og så viser vi det for folk udefra, som kommer. På forårssemesteret så har vi Festivitas, som er det største. Det er sådan en kæmpe teaterkoncert. Og der plejer at komme rigtig mange mennesker at se det. Og så hvis man går på efterårssemesteret, så er det et åben hus arrangement, som man ligesom viser også for folk udefra. Vi har mange lektier for. Altså, det er ikke bare sådan, du kommer i skole og du tager hjem. Vi har fredagsvisning hver fredag. Så har vi sangopgaver, fordi vi har solosang og solodrama hver torsdag. Så man har tit en sang for til hver torsdag og en monolog eller et digt eller et eller andet for i drama hver torsdag. Så det er sådan noget, man skal være engageret, men man får også virkelig meget ud af det. Nogle gange bliver det godt, og nogle gange bliver det dårligt, men sådan er det tit med kunst generelt. Varme, sammenhold, kreativitet, farver. Det kunne godt lyde lidt hippieagtigt at sige kærlighed, men det tror jeg siger til sidst.